Vi har ændret lidt i dag, fordi nu er det mig, der kører, og Martin, der står bag foran kameraet. Fuck dig, Martin. Og Mads, han arbejder. Og det... No! Kan du ikke game med dit øje, Martin? Martin, lad nu være. Kan du ikke? Og stop. Vi laver donut! Donut. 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 Ikke mand. Donut. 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 Sukker plus donut er lige Donut med sukker på. Okay, Martin, hvis du vælger, så griber jeg. Ja. Det ser man Legolas prøvede med Aragorn og Gimli. Jeg sådan stor råber efter det der Saurons øjeting. Hey, look over here, hey. Og så ser man så flyver hobbiterne og de andre flyver så på en kæmpe hen over året og ned. Hen over det der bjerg, og så smider man bare ringen derned. Ja, så falder hvad er det, Schmeagol ned efter. Oh, precious. Could you imagine if we had walked all the way? Yeah. Måske. Nej, vi skal teste mask. Au! If you take a person and get in your temple and get rid of her. Jesus fucking Christ! Jeg hygger mig. Hvad fanden er det for en, Asger?